I den her video der vil jeg vise, hvordan jeg monterer bagbeklædningen på min Honey Pillow fra Petit Nit. Bagbeklædningen den har jeg liggende her, og jeg har retsiden liggende opad. I kan se, jeg har vrangsiden her og retsiden opad. Og lyndåsen, den har jeg altså lige åbnet lidt for at gøre det lidt nemmere for mig selv, når vi er færdige med at sy og skal have vendt retsiden ud af på den her pude. Men allerførst så skal jeg have nålet det her sammen, bagbeklædningen, med det strikkede stykke. Og det strikkede stykke, det ligger jeg med retsiden nedad, sådan så at det nu ligger ret mod ret. Og så går jeg simpelthen bare i gang med at lægge det her strik her oven på stoffet, sådan så det ligger pænt og lige. Og så går jeg i gang med at sætte nåle i hele vejen rundt, inden jeg skal sy. Nu har jeg sat nåle i min pude hele vejen rundt. Jeg har selvfølgelig haft den liggende fladt og sikret mig, at alt det sidder lige og pænt, inden vi går i gang med at sy den på symaskinen. Min maskine, den har jeg indstillet til en stinglængde på 3. Og når jeg så lægger mit arbejde ind i maskinen, så har jeg altså den strikkede side opad. Og det har jeg, fordi at jeg gerne vil holde øje med, at jeg bliver i den samme række. Og hvis vi lige skal kigge lidt på maskebilledet en gang, så kan vi se, at vi har sådan nogle buer. Der er nogle her, der sådan peger opad, og nogle, der peger nedad, og nogle, der peger opad, og nogle, der peger nedad. Så hvis vi sagde, at jeg lagde mit arbejde ind, og jeg vil lægge det sådan, at jeg lige ramte denne her bue, så er det en bue, der vender nedad. Så jeg vil gerne orientere mig efter buer, der vender nedad under den her. Så hvis jeg kigger under den her, så har jeg en bue her, der vender nedad. Under den har jeg en bue her, der vender nedad. Og under den har jeg en her. Og jeg har en her. Og jeg har en her. Så det er altså buer, der vender nedad under hinanden, som jeg orienterer mig efter. Så er jeg sikker på at blive i den samme række. Jeg vil dog sige, at man kan meget nemt lige miste orienteringen, imens man syr og skal holde øje med, at man bliver i den samme række. Så det kan altså også være en god idé lige at mærke, hvilken række man gerne vil sy i, inden man går i gang. Jeg har sådan en tus her, som jeg håber er kraftig nok til, at jeg lige kan mærke den her række, jeg gerne vil blive i, sådan lidt løbende ned igennem, inden jeg går i gang med at sy. Det er sådan en, der bliver vasket af igen. Hvis du ikke har sådan en, så kan det være, at du lige kan sætte nogle nåle i og sige, okay, det er i denne her maske, at jeg skal ramme ned, sætte nåle sådan lidt løbende ned igennem. Og hvis vi lige skal kigge på den anden retning her, så har vi sådan nogle rækker her af buer, hvor at vi har en, der sådan ligger til venstre, en, der ligger til højre, en, der ligger til venstre. Så der vil jeg mærke for eksempel i den her, hvor den sådan ligger til venstre, og sige, okay, så skal jeg ramme den der, og den under den, og så videre ned igennem. Og på den her side vil jeg også lige mærke med min tus, inden jeg går i gang med at sy, så jeg ikke mister overblikket. Når du syr, så kommer du hen til lynlåsen på et tidspunkt, og der sidder de her sådan tænderagtigt, og dem vil du gerne ikke brage ind i, fordi så knækker du din nål. Så sørg for, at hvis du lige kommer hen og skal ramme, så hop lige ind en gang og sy her under den, og hop tilbage til din række igen, så du ikke rammer de her tænder. Men nu vil jeg sy den her pude, og så vender vi den lige sammen og ser, hvordan den ser ud, når den er færdig. Jeg er nu færdig med at sy min pude. Jeg har lige lynet min lynlås helt op, og så vil jeg bare lige give et lille tip til, når vi skal vende den her pude. I hjørnerne, der folder jeg lige sømrummet ind på den ene side her, og folder sømrummet ind på den anden side her. Så får jeg sådan en fold her, som jeg lige holder fast på, imens jeg vender hjørnet ud her. Så ligger det så nemlig lidt pænere og får skabt et mere skarpt hjørne her. Sådan der. Sådan gør jeg ved alle hjørnerne, og så er min pude færdig.